mongolæber! Din mongolæb! Skrid hjem, din mongolæber! Jeg er mongolæber! Din mongolæb! Og din lille kanin, Lammo! Døj, din lille kanin, Lammo! Du skal kraftedeme ikke stå og filme mig! Lammo, kameraman! Jeg skal se dig. Hvordan du kan ned på plads igen. Stop. Okay, nej, gør snart. Nej. Ja, gør du det? Det lød jysk, det der. En fisk. Jeg kan ikke tage den der. Så en lille klap fisk. Ej. Hvad har I gjort med Janni, siden hun løb? Vi slog hende. Hvem de mongolæb? Ja, gør du det? Okay, jeg ændrer lige karakter.